Alves, lige hurtigt. Er du klar? Ja. Vældig klar. Er du klar? Ja. Græs eller hybrid? Græs. London eller København? London. Indkasseret mål eller nødbremse? Nødbremse. Men hvad? Ja, indkasseret mål eller nødbremse. Selvfølgelig, man skulle lave nødbremse. Ja. Rødt kort, så. Er det ikke det? Ja, ja. Ja, en nød flæk fuldstændig, ja. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? Ja, helt klart uden, altså alt andet med skørt. Per Nielsen eller Daniel Akker? Daniel Akker. Brøndby-lyd eller fodbold FM? Brøndby-lyd. Daniel Alves eller Thiago Silva? Thiago Silva. FIFA eller Call of Duty? Call of Duty, helt klart. Helt klart. Du var meget hurtigt, svar. Ja, men det er fordi FIFA, den bliver man altid sur. Man smadrer altid nogle controller på det. Og den sidste. Tessa eller Taylor Swift? Ja, Taylor Swift. Nok. Selvom jeg ikke ved, hvordan hun ser ud. Men ja.